For at udlede brydningsloven, så kan vi kigge på den her tegning, og i midten her ved den stiplede linje, der kan vi se en normal, og så skal den her forestille at være en lysstråle, og stregen her i midten, den skal symbolisere der, hvor lysstrålen den ligesom går igennem to forskellige stoffer, så det er to forskellige stoffer, der er på hver sin side af stregen. Stregerne, som går ud herfra, som vi kan se her, de symboliserer bølgetoppe eller bølgedale. Så mellem hver streg, der er der en bølgelængde, og det er selvfølgelig forskelligt på hver sin side af de to, af den her streg, hvor stofferne mødes, fordi der er forskellige bølgelængder i hver stof. Når vi zoomer ind på tegningen, så kan vi se her, hvor der er puttet nogle forskellige navne på de forskellige vinkler og længder. I for eksempel, der kan vi se, at der er to, der hedder I, og det er fordi, den har den samme størrelse. Det er fordi, vi ved, at vinklen herfra er hertil. Den er 90, og så plus I, som vi kalder den. Vi ved også herfra og hertil, det er også 90. Så og det er den samme vinkel som den store her. Så derfor så må begge de her være I. Derudover så ved vi, så kalder vi både den her og den her B. Og det gør vi, fordi at vi ved, den vinkel vi har lige her, det er 90 grader. Og så ved vi, at der er 90 grader her også. Så derfor er det 90 minus B. Som det sidste, så ved vi, at vi har lambda både her og her. Den ene hedder 1, den anden hedder 2. Det er fordi, at vi har en bølgelængde. Den her viser bølgelængden på stoffet, som vi har over vores streg her, hvor det mødes, hvor stofferne mødes. Og den anden, det er fordi, den viser bølgelængden mellem stofferne under stregen her, hvor de mødes. For at udlede formlen kan vi bruge sinus. Det hedder modstående katete delt i hypotenusen. Først så kan vi tage sinus til B, som vi så på tegningen før. Så kan vi sætte det lige med lambda 2 over S. Og det kan vi så omregne, sådan så S det står alene, hvor det så kommer til at hedde lambda 2 over sinus til B. Det samme kan vi så gøre herhen, hvor vi bare stiger sinus til I, og egentlig bruger den samme formel. Der ender vi så ud med at få S lige med lambda 1 over sinus til I. De to formler, dem kan vi sætte lige med hinanden, i og med at S det jo er det samme. Så når vi sætter dem lige med hinanden, så kan vi begynde at udlede den rigtige formel. Det første vi gør, det er at gange med de to, der står hernede på bunden, sådan så vi kan få dem til at stå på en lige række, uden at have nogen tal, der deler de andre. Derefter så ved vi, at lambda, det kan vi bruge her, det kan vi se herhenne i vores bølgeformel, hvor vi ved, at lambda det er lige med V over F. Så det kan vi lige så godt sætte ind i stedet for lambda. Herefter så kan vi så gange med F på begge sider, bare for at få det til at forsvinde. Så står der nemlig sinus til I gange V2 lige med sinus til B gange V1. Herefter så bytter vi dividerer de to V'er til den modsatte side, for at få et til at stå over dem begge to. Det gør det nemlig lettere at sætte C ind på toppen. Så vi ganger egentlig bare C ind på toppen herefter, når vi har et til at stå øverst. Og der ved vi igen med brydningsindekset, at C over V, det er det samme som N. Så der kan vi få lov til herhen bare at sætte N1 og N2 ind i stedet for C over V1 og C over V2. Så den endelige brydningslov, den hedder sinus til I gange N1 lige med sinus til B gange N2.